2. Hej alle sammen og velkommen til en lille video her på Pixel. I dag der skal vi snakke om pro and cons ved den nye Star Wars Battlefront. Beta. Det var fandme fedt. Vi har siddet og spillet på PS4, og vi sad faktisk og livestreamede her i weekenden på vores YouTube. Og spillet er faktisk rigtig, rigtig nemt at samle op på. Og den har den der super fede Star Wars feeling. Mm. Ja, man bliver ligesom kastet ind i det, men alligevel det er nemt at samle op, fordi at du kender andre former for shooters. Altså det her bare, kan man sige, et fedt face på. Ja. Og der er heller ikke en helt ny verden, du skal sætte dig ind i, fordi man kender Star Wars. Ja, lige præcis. Og så lydmæssigt er det også bare helt vanvittigt. Det er vanvittigt. Det er 60% af spillet. Jamen det er det virkelig. Der er nogle, specielt nogle eksplosioner, som er virkelig fede, hvor den ligesom har sådan en Nova Bomb-lyd. Og det lyder sindssygt, især hvis man sætter det op på et anlæg. Lad os sige 100 år siden, ikke? Ja. Så man laver et navn, når man ikke er særlig gammel, og så det navn, der skal du leve med resten af livet. Ja, det her. Ui, det var mig, der kastede den. Det lød godt. Jeg elsker det. Ja. To gange træk, og så kan jeg lige se, jeg har også en her. Så kom så bare kasten. Det er lige meget, om du rammer noget. Ja, det gjorde jeg så ikke. Jeg skulle bare have den der eksplosion der. Star Wars Battlefront er ligesom, hvad man kan forvente af en shooter med et Star Wars overlay. Og det er jo som regel sådan med beta, at man finder enten ud af, om det er noget, man vil købe, eller også så tænker man, jeg kan godt lige vente til at se, hvilke anmeldelser det får. Og jeg havde det sådan med Rainbow Six, at det kunne jeg sgu godt vente noget. Men her med Battlefront, der var jeg ikke i tvivl om, at jeg gerne ville have mere. Jeg var til GameStop Expo og prøvede den der to-player. Eller co-op. Ja, co-op. Der var selvfølgelig heller ikke noget lyd, og der var mange mennesker, og det var sådan lidt ham, jeg spillede med, vidste jeg ikke, hvem var. Så der var heller ikke noget med, at man snakkede. Nej. Så der tænker, da jeg gik derfra, tænkte jeg, det kan jeg godt vente med. Ja. Nu kom det så til betaen her, og så nu kan jeg ikke vente mere. Så skal jeg bare have det. Det er jo det, fordi man vil jo gerne have dem, når de udkommer, men det skal også ligesom være et spil, som man har glædet sig til. Og hvis man har, i betaen allerede har fået det indtryk, at spillet det er ikke sådan super smooth endnu, så kan man egentlig godt vente. Eller som du siger med Rainbow Six, hvor man sidder og har prøvet det, og det er det. Ja, lige præcis. Men her, som man også, efter man har spillet Star Wars Battlefront beta, så er jeg i hvert fald meget sulten efter mere. Jeg vil gerne prøve alle de andre baner, som der står, at de er logget nu. Dem vil jeg virkelig gerne prøve. Og jeg tror, at man kunne få nogle fede forskellige modes ind i det her. Nu har man prøvet to, og de virker sådan ret ens. Der er nogle af dem, hvor du skal have nogle pods, og så på Hoth, der skal du så nedlægge de her walkers. Og samtidig så er der også nogle uplink, som du enten, afhængig af om du er rebel, så skal man enten holde de her uplinks offline, eller så skal man sætte dem online og vente på, at man ligesom har defendet dem der. Det kan vi godt, Lord det her. Vader will be pleased, var det det, hun sagde? Oh shit! Wow. Oh, den røg ned i hovedet på mig. Fuck, det så vildt ud. Du var lige ved siden af den, mand. Hold da kæft. Pas på, de kommer her. De kommer herop ved flyet. I Star Wars Battlefront, der er der også de her heroes. Alt efter om du er på Rebel eller Empire, så kan du spille som Luke Skywalker. I hvert fald på Hoth. Nu kan de udbygge det til alle. Nej. Characters, hvis de vil, og Darth Vader, hvis du spiller på Empire-siden. Og det virker faktisk rigtig godt. Det virker super. De er selvfølgelig vildt overpowered, men det er de jo sådan set også i filmene. Det vil heller ikke være fedt at tage en power, hvor du ligesom altså døde hurtigere, end hvis du normalt så ville have spillet. Men selvfølgelig, man dør meget. Man dør rigtig meget, fordi at når man spiller, så alle i hele banen, de ser enten, at der er Darth Vader eller der er Luke, og så går alle efter den person. Så det vil faktisk sige, at hvis du ikke er hero, så er det en god idé at holde dig i nærheden af heroen, fordi alle de andre, de sigter på ham, og så holder de slet ikke øje med nogen andre, så der kan du faktisk få nogle kills der, hvis det er, hvis du tænker taktisk. Pro tip. Ja. De har også lavet det sådan, at når man bliver hero, så er det altså en power-up, du tager, og derfor skal du ikke være den bedste på holdet, men du skal simpelthen bare være heldig og være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Ja, fordi den ligger faktisk som, altså jeg tror faktisk, indtil videre har jeg kun fundet dem i dit spawnområde. Ja. Men den ligner de andre, og den ligger egentlig samme steder som nogle af de andre power-ups, så du ikke... Ja, du skal egentlig bare være heldig. Ja, præcis. Den ser lidt anderledes ud. Den har sådan en... Der er et lysvær i midten. Der er nemlig et lysvær rundt om, og et lysvær i midten. Og jeg tror, at det er noget af det, som der kan gøre, at hvis du er nybegynder til spillet, gør, at du ligesom vil blive ved, fordi du ved, at du skal ikke være den bedste for ligesom at få lov til at spille hero. Og det er jo lidt det, alle
de gerne vil i banen, kan jeg også fornemme på det hele. Folk, de vil gerne prøve at være den her hero. Det er jo også forståeligt nok. Jamen, jeg jublede da i hvert fald en lille smule, da jeg fik fat i Luke. Det må man sige. Mathias, jeg fik hero pickup. Det er løgn. Jeg er Luke Skywalker. Jeg sammen med dig. Jeg er Luke Skywalker. Sådan der. Nu er der en cutscene. Jeg spawnede langt væk. Sådan. Skal jeg lige finde ud af det? Jeg spawner. Jeg er lige bag dig. Der er Fueta lige deroppe til venstre. Gå op til ham. Han er her. Jeg har ham. Nej, hvor er det episk. Og jeg døde igen. Sådan. Episk battle. Men Darth Vader og Luke Skywalker. Jeg er lige bag dig. Sådan, man. Yes. Sådan. Pas på deroppe. Ja, jeg er på vej op til ham. Okay, vi ser, det er en lille smule svært at styre. Ja, det ser sådan ud, især når der er en fucking AT-AT lige foran dig, der skyder efter dig. Den tager jeg lige her. Nej, så er død. nu bliver jeg nok mast af den der AT-AT, fordi jeg er død. Okay, det var fedt. Sådan helt seriøst, det var fedt. Ja, det synes du godt. Det så også, det var rimelig episk. Det var altså noget af en battle, der var ude i der. Der er også en anden power-up, hvor det er, at du kan få lov til at flyve som de forskellige X-Wings eller A-Wings. Og det er super fedt, fordi der har man faktisk gået også lidt i filmens retning, at hvis du er en A-Wing, så har du den her wire, hvor du kan flyve omkring den her walker. Og selve kampen, når det er, at du flyver, den går både ud på at skyde de andre fly, som er deroppe, men også så meget at hjælpe sit hold ned på jorden. Og den er meget fed, fordi du skal både kigge på, hvem er det, der flyver imod mig, og så skal du også hjælpe dit hold dernede. Og det synes jeg har tænkt meget godt, så det er, at det ikke bare er en separat kamp. Og det er samme med TIE Fighters på Empire side. Ja, lige præcis. At du kan også, at der skal du også gå efter de andre, fordi man fandt faktisk ud af, når du bliver skudt på dit fly. Det går rimelig hurtigt. Ja, men det gør det. Det går sindssygt hurtigt. Både altså med, at du bliver skudt, og også med, hvor hurtigt tempoet er, når du flyver og sådan noget. Ja. Spillet er faktisk bare et fast-paced game. Det må man skal sige. Være vågen. Det må man sige, og det, en anden god ting, det er, at loading time, den er faktisk minimal. Især når det er, at du går fra, kan man sige, en session til en anden, der er der selvfølgelig noget loading time. Men når det er, at du bare skal spille endnu en runde, så er den der instant. Jeg tror, det tager 20 sekunder for den ligesom at komme ind i banen. Det er der mange andre spil, der kunne lære noget af. Det må man sige. Så er der også et spil, der er rigtig meget musik, og der har de selvfølgelig og heldigvis valgt at bruge det originale Star Wars musik. Så det giver også bare en rigtig følelse. Det er så fedt. Altså jeg vil sige, når man går, hvis du er stormtrooper og går bag Darth Vader, man føler sig lidt ond på en eller anden måde. Det er faktisk rigtig fedt. Det er super fedt. Og det samme med Luke egentlig. Han er bare lidt hurtigere, så der kan du ikke rigtig noget at følge med. Nej, det er han kan stort set flyve. Det kan Darth Vader også. Ja, og nu kan han nede bag os. Kom igen. Jeg tror lige, jeg går ud og flyver en tur. Ja, det er en god idé. Jeg har lige en score, der hedder 11-11. Det er rimelig godt, når jeg sidst gik fra 4-6. Det kan der være noget om. Sådan! Okay. Lad mig se din flying skills, så. Min er lort. Jeg kan se dig der. Det er mig, der flyver lige over dig lige om lidt. Ja, kan du så ikke lige tage Luke Skywalker? Hvor fanden er han henne? Han er lige her. Så skal jeg tror... Åh! Barrow! Jeg tror, jeg tager... Der er fly herude. Jeg bare parerer alt. Det er sindssygt. Så, jeg har ham næsten. Jeg fik ham kraft i en. Så har du nakket to Luke Skywalker i samme bane. Ja. Fuck, mand! Det må give nogle gode point. Der var en, der skød mig. Nederen. Nej, Thales. Det er faktisk sværere at spille som Rebel, end det er at spille som Empire. Og det er det, fordi man skal aktivere de her uplinks. Man skal altså blive på uplinket i længere tid. Hvorimod, at Empire, de skal bare gå over, og så skal de holde dem offline. Yeah. Dermed har de svære ved det. Og så har de også de her walkers, som også er rimelig overpower måske. De skyder der er to af dem. Der er to af dem, og man, hvis det er, man har fået den power-up, når du er walker, så ved man også, at det er enormt sindssygt. Og skyde alle de der. Man har simpelthen fået så mange kills, når man har haft sådan et minut der i den der power-up. Ja. Så er jeg oppe i walk-on. Jeg kan se, at hans taktik har været her at holde sig væk fra alt. Til gengæld en dårlig ting ved ligesom at være i den her walker, det er, at aimet det fungerer ikke ordentligt.
hvis det er, du har et aim, så ligger dit skud altid under der, hvor du sigter. Det vil sige, at du skal faktisk kigge på din laserskud og faktisk overhovedet på aimet. Og det synes jeg godt, man kunne have fikset lidt, når det nu er laser, så burde der jo ikke være noget drop på dit laser. Og det er der heller ikke, hvis det er, du spiller som nogle af de andre. Så det er altså i de her walkers og AT-ST også, der fungerer det ikke godt nok. Så det må de lige have fået strammet op på, til betaen den er slut. Det må de lige. Det må de lige. Jeg skal lige få strammet op. Hvad var det så? Der er ikke noget der. Øj, den er altså for langt væk i forhold til den der. Der er ingen enemies her, og jeg kan ikke skyde helt derover, tror jeg. Det er alt for upræcist. Det er mig, der kommer gående her. Hallo! Wow! Kan du se mig nu? Nå, det er der. Det er dig kyllingeben der. Fuck, ja. Mand, den fløj lige ind i mig. Ja, det så jeg, den fløj lige hen over mig nemlig. Og så fik jeg frags for det. Grineren. Når du så er hero, så er der også en lille con på den. Fordi når du dør som hero, så sætter du dig bare ned, ligesom de gør i filmene, hvor de sidder. Sidder de ikke med lysfærd? Jeg tror faktisk slet ikke, de sidder med lysfærd. De, slet ikke de sidder bare sådan og kigger ned i jorden og skammer sig. De sidder faktisk bare og skammer sig, ja. Ja. Shame on you. Ej, det er det, at når de så sidder der, så lige pludselig så forsvinder de bare. Der er ikke noget med, at de bliver hentet eller en fly, eller Chewbacca kommer og hjælper dem alle sammen. Ja, og det er jo forståeligt nok, at de ikke dør. Fordi at det vil jo, kan man sige, ødelægge lidt filmen, fordi at Darth Vader dør ikke på Hoth. Nej. Så det fungerer ikke, altså, at de skulle dø, men der skulle være et eller andet der. Fordi de sidder på knæ, indtil der er gået et vist stykke tid, og så forsvinder de. Så er der en ny, der kan få det der hero token, ja. Men der mangler lidt den der en effekt. Der mangler lidt. Og jeg har så i hvert fald set mange, der står derovre og bare skyder på dem, selvom de sidder ja. På jorden. Så. Og så er der generelt også nogle beta-fejl med heroes, at de nogle gange står stille i luften. Jeg prøvede også, at jeg spawnede, og så stod jeg fuldstændig stille. Bortset fra, at jeg kunne hoppe, og så kunne jeg kaste med granater. De eksploderede ikke, men så blev jeg stående der. Jeg var nødt til at join gamet igen. Men du igen. Havde evige granater? Jeg havde evige granater, men de eksploderede bare ikke. Så jeg havde evige sten, jeg bare kunne stå og kaste med. På Luke Skywalker. Ja, det er præcis. Ja, det er lige så der er nogle. Der er nogle, kan man sige, fejl, men det ved man også. Sådan er det i betaen. Og man yeah. kunne også fornemme fra start til slut, der var en del ting, som blev fikset. Det laggede slet ikke lige så meget her i går, da vi spillede blandt andet. Så de får rettet op på nogle af tingene, men sådan er det. Det ved man, når man spiller beta, så er der selvfølgelig nogle Men det er der mange, der tror, har jeg lagt mærke til. Der er mange, der sidder og siger, at men det er også dårligt, vi ikke kan prøve flere baner og sådan. Men jeg synes, de har gjort det godt, som du siger, hvis man har lyst til at spille mere, ja. Så er det jo fint nok, der kun er de ja. Tre baner, man kan prøve. Fordi så ved man også, og de ved også, hvis det er, at du har lyst til at spille mere, så køber du det også. Og det er jo, kan man sige, det er jo ikke fordi, du får spillet gratis i et vis antal tid. Det er jo fordi, de vil have testet nogle ting af, og så også for, at du ligesom selv bliver opmærksom på det her spil, og du tænker, okay, det kunne godt være, at jeg skulle gå ud og købe det. Ja. Det skal man bare være opmærksom på, når man spiller beta. Det er ikke fordi, du får et gratis spil, jo. Men det er der mange, der tror. Ja, sådan er det. En ting, vi også prøvede, det var, at man sidder i lobbyen, og du kan vælge én partner. Ja. Og så hvis du så har 8 venner, der er online, du kan kun spille med den ene partner. Ja, det er rigtigt. Det er lidt et problem. Det til sidst endte det med, at vi ikke kunne spille med, altså spillede vi på hver vores hold. Ja. Så er der ikke så meget spil. Og det er lidt irriterende, fordi så er der ikke nogen grund til, at man ligesom går ind i et party sammen. Fordi det er jo ligesom derfor, man spiller. Det er jo ligesom for, at man spiller sammen med sine venner, men det her, det fungerer ikke. Så det skal jeg så også have rettet op på en eller anden måde. Til gengæld så er det fedt, at man kommer til at spille i samme baner med ikke andet. Ja, ja. Men de kunne godt lige have brugt. Jeg vil godt bruge 20 sekunder ekstra i en lobby, for at den finder en bane, hvor der er plads til alle tre på samme hold. Ja, for det tager ikke lang tid. Nej, det gør det ikke. Når du har valgt, hvilken bane du vil spille, så får du din sådan lille lobby, hvor du har dit loadout. Og her har du en hand, det er sådan nogle kort, du kan købe, og når du leveler op, så får du også nogle andre kort. Men det fungerer faktisk ikke helt så godt, fordi du kan have to kort, to power-ups, det synes jeg egentlig er fint. Ja. Og så har du våben, som der er ikke noget med upgrade våben. Nej. Og man vælger ligesom, jeg har valgt en, som jeg synes er den fedeste, ja. Og det er så den, jeg sidder og spiller med hele tiden. Fordi der ikke er noget nyt. Jamen det er det, for jeg kører også med samme blaster, og jeg er lidt træt af, at man ikke i forskellige baner har brug for forskellige blasters. Det ville fungere rigtig godt, hvis det var, man havde brug for nogle mere heavy, og nogle andre, der havde man brug for noget sniper. Ja, og når nu vi snakker om sniper, så er der faktisk et kort, som er en rifle, som har en sindssygt lav cooldown, og den skader altså 90% af dit liv. Ja. Den ene ting, der er lidt irriterende ved den, det er, at den skader 90% lige meget, hvor tæt du er på. Med mindre du headshotter,
Og det er også, det er også, ja, og det er jo et eller andet sted også fair nok med, jeg forstår bare ikke, at for mig giver det ikke nogen mening, lige meget hvor du står henne, så kan du ikke dræbe ham med et skud med en rifle. Nej. Det forstår jeg ikke. Men på den anden side er det godt, de har den med som en power, ja, eller som en hand, en secondary. Ja. Fordi ellers så vil folk bare gå rundt og snipe. Det er jeg ikke fan af. Nej, præcis. Spil, fordi der vil, så ligger folk bare på lur. Der vil gå lidt battlefield i den, at der vil være rigtig mange forskellige snipers, der sad forskellige steder, så vil de ikke røre sig ud af flækken, før de døde. Og så vil de finde præcis samme spot, for at gøre det samme igen. Men folk har allerede gjort det lidt. Ja, og der er jo også nogle... Dem med jetpack, så hopper de op på en eller anden klippe, og så ligger de der og venter på, at man kommer. Det er rigtigt. Indtil man så har fundet ud af, hvor de er, så går man derop og stiller sig selv. Gør præcis det samme. Og man skal faktisk også vælge sin hand rigtig nøje. Fordi at hvis det er, du vil have en jetpack, så skal du enten skifte ud med noget granat eller noget rifle. Ja. Og der er også andre power-ups senere. Det kommer der, ja, fordi der er ikke noget, det er, hvad der er lige nu. Ja, præcis. Så der er ikke så meget. Og det er sådan lidt... Lige nu, der vil jeg aldrig nogensinde gå ud og skifte en granat eller en rifle ud med en jetpack. Fordi at, ja, den redder mit liv en gang imellem, fordi jeg kan komme hurtigere væk. Men så kan det så gengæld være, at jeg bliver skudt alligevel, når jeg lander. Så lander du over ved de andre alligevel. Præcis, så jeg har mere brug for de andre ting. Og der skulle man måske have sat den ind som et eller andet. Fordi jeg kunne godt bruge, at der var en hurtigere måde at transportere sig på. Uden at man skal tage en power-up, så det er, du kommer fra. Fordi at det er jo en kæmpe bane på Hoth. Den er mega stor. Og der kan du altså dø rimelig mange gange, hvis det er, du skal løbe altså gennem slagmarken. Du bliver jo altså flået i stykker af enten fly eller walkers, eller bare generelt andre modstandere. Så jeg tror, man skulle have lavet en eller anden form for vehicle, du kunne køre rundt i bare. Ikke, der skulle ikke være nogen skud på, du skulle bare lige kunne køre rundt eller et eller andet. Fordi at, en lille snedskud. Ja, fordi jeg synes, det tager for lang tid et eller andet sted. Fordi du skal løbe fra dit startpunkt. Ja, fordi man skal løbe fra start. Det er så det gode ved at have en partner. Der kan du faktisk spawne, hvor de er. Men hvis begge to dør, så er det tilbage. Ja, så er det tilbage igen. Så der er både gode ting og negative ting ved den side. Men jeg synes altså, det kunne fandme godt gå lidt hurtigt. Når man nu alligevel er oppe i rummet, ikke? Så synes jeg godt, at man kunne have lavet et eller andet mere sci-fi. Bare sådan en beam. Ja, ellers så skulle man bare have lavet det sådan, så du havde, alle havde en jetpack. Den var ikke på din hand, og så havde den bare, kan man sige, samme cooldown. Ja, det kunne godt være. Det kunne man måske have lavet. Og så snakkede vi også lidt om, at hvis du med din rifle havde den sådan, så du kun kunne skyde 3 gange per død, så ville det give god mening. Fordi så var den ikke overkill. Nej, så er der heller ikke så meget cooldown. Nej, lige præcis. Det eneste er, at man når at dø rimelig hurtigt, inden man har skudt 3 gange. Ja, det gør man. Det gør man. Fordi der er noget tid fra, at du har skudt med rifle, til du skifter våben igen, og så kan skyde dem de sidste 10%. Og der kan du faktisk nå at dø, og det er pisseirriterende. Det har jeg i hvert fald prøvet enormt mange gange. I fører, det er sådan lidt træls. Det var fordi, der var ikke nogen, der kom overhovedet, og der tog den der pot. Jeg stod ved den hele tiden, der skete ikke noget. Ja. Så alt i alt en super fed beta, den ovenikøbet er blevet udvidet. En dag blev den udvidet. Men det er nok til, at jeg kan spille det igen. Det er nok til, man lige har spillet det rigtig mange timer i går, fordi man troede, det var sidste dag. Ja. Og så får man lige lov til at spille det rigtig mange timer igen. Ja. Så super fed beta. Rigtig fed Star Wars feeling over det her spil. Ja. Man skal helt sikkert tjekke det ud. Hvis du har nogle pro and cons, som du synes, vi ikke er kommet ind på, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Så vil vi i hvert fald kigge på dem og svare på de fleste af dem, hvis det er, vi får tid. Men som vi ser det, så... Yoda approves. Yoda approves. The Force is strong with this one. Hvis nu du kunne lide det her indslag her, så giv det lige et like, del det, og hvis du er rigtig sej, så subscribe, så du kan holde dig opdateret på, hvornår vi laver noget nyt indhold. Hej. May the Force be with you. Tak.